og velkommen til den her video. For cirka 3 måneder siden, der havde jeg simpelthen fødselsdag. Jeg holdt fødselsdagsfest, og der kom to af mine venner, William og Jakob. William og Jakob, de gav mig simpelthen en fødselsdags-surprise i fødselsdagsgave. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle. Jeg anede ikke noget som helst. William skrev til mig, Albert, den 14. januar skal du simpelthen sætte hak. Der må du ikke lave noget som helst andet, fordi der har vi tænkt os at lave din fødselsdags-surprise. Det eneste, jeg fik at vide var, jeg skulle stoppe klokken 4, tage tog 4:45. Jeg skulle også huske mit pas. Hvad siger Willy Boy? Det er alt for tidligt. Jeg når mit tog, ikke? Ja, det vil være nice. Det skal du faktisk. Ja, det skal jeg. Vi ses. Vi ses. Og så skulle jeg simpelthen mødes med gutterne i lufthavnen. Det er tidligt, hva' mor? Vi ses, mor. Og tror I ikke, man er lidt nervøs, når man ikke aner overhovedet, hvad det er, man skal? Og det er sindssygt tidligt. Ja. Jeg har lige mødt to gutter, der simpelthen er på vej hjem fra byen. Det er meget spændende at se, hvor du skal. Ja. Jeg aner det. Enten skal vi ud flyve, enten skal vi ud sejle, enten, jeg ved ikke. Christine Slot, hun holder fødselsdag. Ja. Og der kan jeg ikke komme med. Men det er nice nok. Jeg kommer så ud i lufthavnen og møder gutterne, og jeg er også sygt spændt. Altså, wow. Fordi altså, lufthavnen, pas. Jamen, er I der nu? Hvem kommer op? Du kan godt tegne til et eller andet crazy. Men altså, jeg anede det ikke. Det kunne også bare være, hej Albert, du skal over have en pølse i en pølsevogn. Det er jo en fødselsdagsgave, men altså. Hvad så, røvhuller? Så er jeg med dig. Hold kæft, hvor har jeg glædet mig til i dag, gutter. Altså, jeg ryster næsten. Så snakker vi lige om, hvad det er, vi skal. Hvad er det, vi skal, gutter? Vi skal jo simpelthen indvide dig i en lille leg, Jakob og jeg bliver kørende. Vi tager et smut et eller andet sted. Så er man der en dag. Vi er hjemme i aften. Men gutterne, de fortalte så, at vi skulle til. Vi skal til London. Ej, jeg skal til London. Ja. London, yes. Så i dag, der vil jeg simpelthen vise jer min fødselsdags-surprise. Yes. Jeg var sikker på, at vi skulle til Sverige. Ja, men vi opgraderer. Vi opgraderer også. Sygt gutter. Vi opgraderer lige. Det er min trodsøst, vi skal til Sverige. Nej, vi skal sgu ikke til Sverige. Yes. Så er du frisk? Jeg er frisk. Og jeg har gutter, jeg glemte pas. Nej. Men vi vinder jo simpelthen en time. Det er skønt med så få mennesker i luften. Ja. Så er det godt, jeg står tidligt op. Det var simpelthen godt, du lod det tog. Ja. Skal vi afsted, mand? Det bliver for crazy. Jeg glæder mig. Gutter, prøv at det er fedt fødselsdagsgave. Au, for helvede, vi skal. Ja, det er det. Så er det nu. Så kæft, det er tidligt, mand. Så er vi i London. Jeg siger, vi er i London, William. Jeg siger det. Kom her, William. Vi har fået muffins. Vis dem, William. Vi har simpelthen fået muffins. Så er der muffin. God fødselsdagsgave, gutter. Og William, han ser så lækker ud. Jeg ser så lækker ud. Men vi skal simpelthen den her vej. Og vi skal herover. Og jeg har været i London 2 gange før. Ja, 2 gange. Ikke har med William før. Ja, vi har jo taget den. Jakob og jeg har jo lige taget en forsmag på den her en dags tur. Men nu er det fedt, nu tager drengene mig med, og vi skal opleve en masse spændende ting i dag. Jeg aner ikke, hvad vi skal, men vi finder ud af det. Så er vi lige med nogen her. Hej. Kæft, hvor har jeg glædet mig, mand. Ej, synes, ja, det har du ikke, fordi du vidste jo ikke, hvad vi skulle. Jeg troede, vi skulle til Sverige. Men, jeg troede, vi skulle op og bestige bjerge. Og... men hey, vi tager den på fladet. Du må gerne tage den derfor. Jeg kan tage den. Så er muffin. Så skal vi have English breakfast, gutter. Ja, vi skal simpelthen, altså, vi skal simpelthen til Jakob, som mit veldedåndens stamsted. The Fire Station. God brunch der, eller breakfast. Det er jo sindssygt lækkert. William. Så er vi her, sgu Albert. Det er Hudsonfloden. Det er simpelthen løgn, det er Themsen. Nå, Themsen. Hvad med Elisabeth, dronning Elisabeth? Birthday suited i den. Birthday suited i den. Gutter, kan I høre det? Hør hvad? Prøv at være helt stille, helt stille. Der er ingen larm, mand, fordi vi er i fredens fred. I hvad? Fredens sted. Ja, det er rigtigt. Der er kærestefotos. Okay, jeg giver dig picture. Så er det London? No. No? No, no London. Har I løjet, gutter? Er I seriøs? No. Er det her ikke langt? Er I seriøs? Har I fucking løjet? Vi er simpelthen overhovedet i London. London! High five! Yes, Danish YouTuber! London! London! Wait, I'm not Indian. No, you're not about you. This is not India. Yeah, you're right, man. Bye-bye. Have a good day. Right?
Rice Church Garden. Okay. Og det er, du møder Chang Mung. Chang Mung? Ja, hold din fucking kæft. Det er en af det, du tror, du kommer i kontakt med ham, så er du, altså, så fuck YouTube. Ja. Så kom, Jacob, vi tager din selfie foran. Det er simpelthen, det kirken, den her. Chang Mung! Chang Mung. Hvad var det, han boede i det her, eller? Nej, men han har simpelthen, han har lavet det. Han har lavet det? Ja, han bygger det selv. William! Mung har bygget det her. Kender du Chang Mung? Ja, jamen, vi er der. Så siger 3, 2, 1. Chang Mung! Se, jeg vil ikke love, hvor fedt det bliver, men uanset hvad, så vil jeg godt love, at det bliver federe end ham ind i diskurs. Det er Chang Mung, det er Chang Mung! Ja. Jeg har federe dag end ham, ja, men ikke ham der. Hår kæft, han er lækker. Jeg kan stille lige op, det er lækkert, det der. Men gutter, nu er vi her, og vi har hygget, og vi har i hvert fald set kirken. Chang Mung! Det har vi. Genten Chang Mung. Så hvad skal vi nu? Altså, jamen, hvad er planen? Det er jer, der arrangerer det. Morgenmad, og hvor ellers end The Fire Station? Og det smager, det er guf. Altså, det er jo jer, der betaler, når det er min birthday, mand. Ja, det er jeg. Ja, for satan, mand. Yes! Du er sådan en fin fødselsdagsfest. Så er der fotoshoot, eller hvad, gutter? Det er jo en filmatisering af Chang Mungs liv, mand. Det er once in a lifetime. Gutter, er vi snart ved den der Fire Station? Så er der Fire Station. Så er der Fire Station. Så er der morgenmad, ja. Der står penge. Hvad laver den? Jeg står faktisk penge. Det er simpelthen det foregår nu. Vi skal have mad. Altså. Er det en brandstation eller hvad? En gammel brandstation. Det er Fire Station eller hvad, William? Ja, det er simpelthen. Og jeg anbefaler kraft. Brugeret æg. Det er meget sjovt, det er en brandstation, men så er der politi derude. Nå, altså morgenmad. Du kan ikke sove nu, Albert. Nej, vi er simpelthen først lige begyndt, så prøver vi omgang. Det ser så godt ud, det her Fire Station der. Vi har simpelthen været inde på Fire Station, og det var perfekt. Det var hyggeligt. Vi fik noget kakao, der er lidt mere energi også. Er du rigtig sindssygt? Prøv at høre. Altså, vi er ikke trætte mere, vel gutter? Nej, det er ikke. Du skal stå her. Hold kæft, det ser godt ud. Hvad vil du have? Det er bare lækkert. Det er bare lækkert. Som sagt, så skal vi skynde os sygt meget, fordi William han har sagt, hvor lang tid vi har, William? 4 timer før vi skal stå på King's Cross. Så vi skal nå at opleve en masse. Vi skal nok nå det hele. Det er din fødselsdag, for fanden. Det er alt kan ske. Ja, mand. Alberts fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Yeah. Fedt. Ej, konen. Jeg skal have et billede med konen. Du, jeg skal lige have konen med. Ja. Kan du sige mu? For det ikke skal være løgn, så er det jo Chang Mungs storebror, der har bygget den der. Den sammen, der? Sammen. Ja. Er du seriøst? Ja, altså han er. Men han er lige. Det der står ovenover, der står Xiao på kinesisk. Ah, du skal lige tage et billede med mig. Ja, selvfølgelig skal det. Kan du sige Chang Mung? Chang Mung! Albert, vi skal simpelthen lige over til en telefonboks. Vi har en lille mission, og der tog vi altså et billede med den der telefonboks. Så nu vil I simpelthen have et billede med mig? Ja, ja, simpelthen. Det her, det er legende telefonboksen. Albert, kan du ikke lige tage et billede af os her? Jamen, skulle jeg ikke med? Det kan vi tage bag. Hvorfor kan jeg ikke komme med? Der er jo ikke været tre på et billede. Jeg skal sgu da også med. Det tager vi med dig. Nu er det lige Jacob og mig. Kan vi ikke bare få dem til at tage det? Jo, sorry. Would you like to take a picture of us? Thank you. High five. Yes. Hun vil kun have fyre med Ralf Kask. Ja, vi ses her. Yeah. Hvad er det, en hellerop-dreng? Det var hellerop-drengen, gutter. Hellerop-dreng. Nå, er det YouTube-video. Det her, det er James, mand. Jameson. Have a good day. Så er der selfie. Albert, du kan simpelthen ikke gå til selfie med alle. Du skal ligesom hælde det. Hello, ladies. Kan vi get a selfie? Det er vigtigt, at vi ikke går og fjander for meget rundt, fordi vi har en tidsplan. Vi har ikke særlig meget tid. Og så skal man bare nå og nå og nå og opleve. Ja. Så vi får oplevet sindssygt meget i dag, mand. Albert, skal du ikke være nissemand ved siden af hende der? Jo! William, skal du ind ved siden af? William, kom lige! Grumpy man! Ved du hvad det her? Nej! Ja, det er en danseplads. Er det danseplads? Ej, vi laver dansfald, der er mig! Dansfald. William! Okay, jeg ligger et beat. Ja! Yeah. Aha. Jeg er drenge. Ja. Inden det går helt galt, så bliver jeg simpelthen lige nødt til at stoppe jer. Fy for satan, den lækker trøje. Er der seriøst? Den er fucking lækker. Eller må jeg lige se? Der er seriøst så mange, der har hated på min shirt. Hated? Der hvad fuck mener? What the fuck, den er fucking lækker. Den er. Jamen, det er jo cykel, mand. Hvor har du købt den? I København. Sådan er det er kun mig, der må have den, mand. Hvorfor det? Fordi der er ikke det. Hvis alle går rundt med den, er der ikke noget specielt ved den jo. Det vil bare være så specielt med mig. Kan du ikke se det? Ja. Ja, jeg skal lige se, mand! Hold kæft, der er flot her, mand!
nej. Hvad er det? Det er den tredje bror. Til hvad? Ja, til skuddet til munkbrødrene Sumi. Du kan sgu da se på den måde, han svinger slanten. Jeg har aldrig set noget lignende. Ja, hvor er det, du kender det? Åh, det er Shang-Mu. Det er sgu da det, mand. Det er dem, der har bygget det hele. Du bliver simpelthen nødt til at lave den tredje position i rækken, du gør. Jeg laver den. Høj, for satan. Okay, så hvis jeg gør sådan der. Jeg er simpelthen lige nødt til at skrue ind her. Der er simpelthen børn i nærheden. Ja, okay. Så der er børn til stede. Vi keep it low. Tak. Men det er jo Monsung-brødrene. Ja, jeg ved det. Men der er Shang-Mu. Der er Shang-Mu. Shang-Mu-brødrene. Shang-Mu-brødrene. Ja, mand. Jeg har fundet de fedeste brødre. Are you brothers? No. Brothers, ja. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, so. Germany. Jakob, kom lige over. Muksuk-brødrene. Ciao, Mung. Vi ses. Hej. Og gutter. Er det Big Ben? Jeg elsker det. Og vi har allerede mødt tre Shang-Mu-brødre. Hvor mange er der? Ved du ikke, hvor mange der er? 5. Shang-Mu-brødre, hej. Det er levende person, den femte. Den femte i samling. Hvem? Bro, it's your name Shang-Mu. Jakob, kom nu, det er ham. Jakob, det er ham, kom nu. Shang-Mu. No, your brothers. No. You have 4 brothers. Maybe me say. Yeah, you're famous. For Satan, man. Jakob, kan du se, hvad der er? William, hvem er det? Jeg ved det ikke. Jo, skal jeg danse? Du filmer, så danser jeg. Fuck, han var vild! Double selfie! Yes! Jakob! Drengene er blevet væk! William! Jakob! Have you seen 2 guys? No, sorry! Excuse me, have you seen my brothers? They are so tall. They are... Oh, they're right there! Så fandt vi hinanden, mand! Drengene, jeg troede, I var væk! Yeah, we're right here! Yeah. Hvorfor var I skrevet? Og så skulle du ikke efterlade mig? Ja, det er jeg. Vil du stoppe? Det er dig, der løber rundt til det hele selfie. Det er okay. Ej, Jakob. Jakob? Nej, Jakob. Lad nu være. Det dufter faktisk rigtig godt. Ja, Jakob. Fuck, det begynder at regne. Under my umbrella. Under my umbrella. Piger på, jeg elsker jer. Have a good day, hej! Hvis jeg ikke tager meget fejl, så havde du dem altså på krogen. Ja, det var kæft, de var pjatter med mig, mand! Så er det altså trøjens skyld. Hvorfor? Fordi det er fucking fed, mand! Det er sygt fucking fed, mand! Jeg vil lige søge mig lige nødt til at sige nej. De skulle ikke stå og rave på mig, mand! Nej. Nogle gange, så kan han sætte sig op efter noget, og så vil han altså bare have. Ja, jamen hvor er han? Ja, hvor er han? Han står simpelthen og holder service af. Ej, Jakob, du skal ikke stå og surmule! Vi skal ikke se, hvem det er. Der er jo sindssygt lignende ud af det. Sharing chicken platter. Jakob, nej. William, sig noget til ham. Han sidder selv og brabler op med det hele. Så er der altså ved at ske noget her. Jeg ved ikke, hvordan det smager, men det kan vi finde ud af. Skål. Skål. Cheers. Goddag indtil videre, synes jeg virkelig, vi har haft en god tur her i London. Well, you guys going back to Kong? Vi har lige mødt nogle amerikanske gutter. Hello. Hello. I am Charles. Nice. Well, you guys are going back. Status er lige nu, at vi sad derinde i en halv time og hyggede sammen med de der gutter der. Ja, med Charles Park og Texas Boy. Du er søde, mand. Nu skal vi se, hvor mange mennesker vi kan få selfies med, okay? Okay. Selfie time. Okay. Hej. Kronia. Jakob, vi får Kronia. Så sad vi med nogle spanske piger her. Chamung. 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 Ja. Hvad? Ja, smutter. Ja. Vi ses. Hola. Hej, Jakob. Portugesia. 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 Så laver jeg Dama Baby. Underground. Gutter, hvad tænker I? Hvad skal vi lave nu? Jamen, vi kigger simpelthen lige på kortet og ser, hvor vi befinder os henne. Ja. Jeg tror simpelthen, vi skal den vej, hvis vi skal mod... Lige nu, der er vi simpelthen på Oxford Street, og der er sindssygt mange mennesker. Ja. Hvad tænker I nu, gutter? Vi skal herind. Simpelthen det sprødeste klods. Vi skal simpelthen lige prøve om. Jeg skal prøve nogle bukser. Jeg har fundet de svedeste bukser. Jeg håber, de er nice. Det synes jeg, det er.
Nå, gutter. Jeg tænker egentlig ikke lige ud, mens jeg lige prøver. Skulle du ikke også bruge en trøje? Jo, skal du tage trøjen af? Ja, det skal du nok nødt til, hvis du sætter en t-shirt, ikke? Bananasæt på og bukser. Jakob? Jakob, hvad fuck laver du? Jakob? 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 Her? Jakob? William? Har du set Jakob? Jeg tror, det var dig. Jo, men han nakker sgu da min trøje, mand. Er det noget, din cykeltrøje? Han har taget min cykeltrøje. Hvor fuck er han? Jeg troede, det var sådan med dig, jo. Men du må sgu da have set ham løbe ud. Jamen, jeg ringer simpelthen lige til ham. Jeg tror ikke, han har gjort noget ved den. Jeg tager den altså ikke. Så ellers, så må vi jo bare se ham. Jo. Jakob! Bicycle shirt. He ran from. Jeg burde jo være til at finde i den trøje der. Ja, så står vi med Ralf-drengene. A song in Denmark about Ralph. You seen a friend? He has a white bicycle shirt. No, he didn't. Then we pretty much have to find him. He stole it from me. Oh, he's a really nice shirt. Er det Jakob? Jo, det er Jakob. Jakob! Hvad fuck laver du, mand? Hvorfor fuck har du taget min t-shirt, mand? T-shirt? Det er det sgu da, mand. T-shirt? Kan du ikke se det? Jeg sagde til dig, at du ikke skulle rocke, mand. Aloha. Ja, skal jeg stå sådan her? Ja. Skal du stå og råbe af mig? Kan ikke bare lige låne den lidt, eller hvad? Kan du ikke se, at jeg ser fucking godt ud? Fucking... Ja, det er dårlig stil, og det gør du aldrig igen, det der. Jeg kan godt se, at det var dårlig stil. Det kan jeg godt. Ja. Jeg synes bare, det er en mærkelig situation at putte mig i det her. Det synes jeg, helt ærligt talt. Det er det, vi skal simpelthen. Vi er også i Kina nu. Kan du se det? Ja, for helvede da! Det er dejligt. Er der en Kina i London? Ja. Se, det er kineser. Ja. Helt sindssygt, så er der Kina her i London, mand. Crazy, crazy. Kan du se restauranten derovre? Hvad er det? Det er de fem gutter. Det er jo Moonbrødrene. The best burger you ever eaten in your whole life. Det er det, der står. Shangmung. Shangmung. Du skal sige det som en ond superbrødre. Shangmung. Vi lige får det YouTube space. Tak fordi I så med. Det var simpelthen den fedeste gave, man overhovedet kunne ønske sig. Altså, jeg havde en så fed dag i London. Vi hyggede. Vi havde det totalt chilleren. Det kunne jeg også se i vloggen. William Jakob. Tak for gaven. I skal også vente jer en fed fødselsdagsgave næste gang. Vi ses. Tak fordi I så med. Husk at smide et like. Så ses vi jo bare lige pludselig. Hej!